Jeg er bange. Hvad sådan? What the Hvad? Dragon? Drageæg simpelthen. Dragon Eggs. Hvor skal du hen, Nick? Wow. Hvad? Hvad? What the? Det her burde I se. Wow. Lol. Lad os lige se. Hvad er det her for noget? Hvem har lavet det? Hvad står der på det skilt? Remember me? Der var drageæg og pisselort rundt omkring. Oh god. Hey. Vand! Vand. Kom så. Kom hid. Op og afsted. Jeg falder ned. What? Hvem laver sådan noget her? Hvad er det her? Trolls? What the fuck? Jeg kan høre Enderman. Det her forbandelseslort bliver klammere og klammere. Hey, der er noget her. Jeg er fucking bange. Der er en Enderman deroppe, kan jeg høre. Jeg går op og tjekker det ud. Hvad er der deroppe? What the fuck? Der er Endermans ud over det hele. Er der mere end en? Ja, der er... Oh my god. Nick. Der er 7-8 stykker eller Kast sådan lige noget af det der ned til mig. Ja. Giv dem det good stuff. Thank you. Det er mærkeligt, at de ikke lægger trapper, de her. Der er noget, oh my god. Hvad? Lad os bare lige starte med. Hvorfor er der glas overalt? Lad os bare lige komme af med de her tingester. Dræb lortet, mand. Dyk. Hvis jeg ellers er et sværd, så vil jeg gerne hjælpe jer. Sådan. Sådan der. I væk. Yes. Jeg tror ikke, der er flere. Okay. Lige hvis der er alle sammen Hvorfor er der en... What Det kom igen! Hvad gør vi? Jeg er blevet ret så træt af Kom dig. tættere på. Lad os komme væk herfra. Hvor er du henne? Ja. Fuck. Greb ham. Fuck. Greb ham. Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! Hvad sker der? Han forsvandt. Han døde. Hvor er jeg? Det var sgu da nemt nok. Hvor er jeg? Vi hældte! Vi hældte! Vi er frelst. Ja! Men hvad gør vi med vores undergrund? Hvad gør vi med Candy Kitty? Hvor er du? Hvor er du henne? Han skød dig menuen, og så forsvandt du. Ja. Der var kommet et hul lige ned i. Hvad ser du? Er du ikke død og kommet til sport? Det er lidt sort. Okay, nu kan jeg se noget. Jeg er over ved spawn. Vent, jeg er over ved Hvad? jeg er over ved Game Masters autofisk værksted. Hey, der er et hul i hjørnet. Kom og se. Vent. Jeg faldt ned i hullet. Hvad sker der? Hvad sker der? Leve! Oh god, why? Hvad sker der? Det ligner en hemmelig vej. Lol. Hvad nu? Lol. Hvad er der sket? Jeg faldt ned. Prøv at komme hen til DK Gamers Autofisk, så er der et hul i. Ja, vi er så lige hen til spawn. Ja. Gå over i hjørnet ved Autofisk. Spawn. Og så er der et hul i hjørnet, og så, ja, så hopper I ned i hullet. Bare roligt, der sker ikke noget. Forhåbentlig. Tænk, at Kuma kan lave sådan en lyn, der bare røg igennem hele banen, mand! Er det overhovedet muligt? Det tror jeg ikke. Wow. Hvad? I skal ikke være bange. Hul? Jeg har lava. Bare rolig. Er det en skraldespand? Nå, jeg gemmer mig.
Hvad Se, det er? det er en tunnel. What the fuck? Hvad er nu Der er det? noget heroppe. En sti. LOL. What? Ja, Jeg kan komme op sådan. Hvad er det her? Det ved jeg ikke, der er en kiste der. Der er... En lås der. Hvad står der? Kan du se den ikke? står i hvert fald noget volapyk. Jeg vil ind. Jeg skal bare ind. Hvad? Hvorfor er der hul herhen? Hvad er det her? Hvad nu? Det ved jeg ikke. Hvad skal vi gøre? I don't know. Escape. You can escape. Oh my god! Hvad? You can escape. Hvad er det her? Lad lige se. Det er en Det ligner- netterportal. What the... Jeg vil en netter. Jeg vil også.